Jeg hedder Christian, og jeg underviser i analog fotografi. I analog fotografi lærer vi at fremkalde på film, ligesom man ser her. Der er 36 billeder på en film, så man skal tænke sig rigtig godt om, når man fotograferer. Og det er faktisk noget af det, man lærer allerførst. Det er simpelthen at tage tempoet en lille smule ned. Du kan have 20.000 fotos på dit kamera. Her der kan du kun have 36 af gangen, og det koster altså nogle penge hver gang. Så du lærer ligesom at koncentrere dig om, hvad det er, du egentlig vil fotografere, og hvad dit billede skal fortælle. And just like pensive, like you don't know what you're thinking about. Og det er en rigtig god øvelse at lære, og det er en rigtig god ting også at tage med videre til sit digitale fotografi. Og det er vigtigt at lære, især i en tid, hvor vi går og er super stresset over alting hele tiden, og alting går rigtig stærkt. Så det her med at fordybe sig lidt, fokusere på én ting, det er en rigtig værdifuld ting at lære, synes jeg. Og det er noget af det, analog foto faktisk kan give os. Når man har fotograferet sin film og fremkaldt det, så lærer man sådan et kontaktark, hedder det. Her kan man få et overblik over de billeder, man har fotograferet, og man kan ligesom krydse af også, hvilke nogle man gerne vil fremkalde. Til sidst så ender man med det færdige resultat i form af et billede. Og det kan jo så både være, den her størrelse kan også være lidt større, men dem fremkalder vi så inde i mørkekammeret. Lige for tiden er vi ved at eksperimentere med noget, man kalder dobbelteksponeringer, hvor at man tager sin film, og så fotograferer man 2 gange på den. Først har vi været ude og fotografere naturbilleder, og dernæst har vi så fotograferet portrætter oven på naturbillederne. Og det skaber så de her lidt syrede portrætter, som kan blive ret smukke og ret kunstneriske. Et billede tager cirka en halv time at fremkalde, så det er også en langsomlig proces. I mørkekammeret må der kun være rødt lys, så der er ingen adgang for telefoner for eksempel. Og det gør så bare, at man en gang imellem kan glemme tiden fuldstændig, hvilket også er en fantastisk følelse. For nogen i hvert fald, så bliver det sådan lidt et sendrum. Så det er ligesom sådan et sted, hvor man bare kan være sig selv og glemme alt. Og det i sig selv har også en værdi. I faget dykker vi også lidt ned i store fotografer, de store kunstnere, fordi vi kan lære rigtig meget af dem. Og mange af dem fotograferer med de samme kameraer, som vi gør. Så det er lidt interessant at se, okay, hvad gør man, når man gør det her professionelt, og kan vi tage noget fra det? Når du lærer fotografi, så lærer du at se verden på en anden måde. Den verden, du lever i, bliver lige pludselig en forunderlig verden. Og jeg tror, det er noget af det, man kan tage videre efter faget og videre med i sit liv.